Jeg har en forfærdelig menstruationskramp lige nu. Og det værste er, at jeg ikke har menstruation. Altså, hvornår kan man være heldig med at være kvinde? Ej, prøv at se, hvad jeg lige har fundet. Det var sådan, jeg fik, da jeg skulle have lavet øjne på, sådan, så jeg kunne ved. Først mig igennem, den skal jeg i nærheden af mit øje nu. Ups. Jeg mangler noget. Mother is gonna kill me. Hej med dig derude, der sidder og ser med. Hej. Jeg hedder Tina Maria, hvis du ikke allerede vidste det. Ikke Tina, som rigtig mange tror. Det var åbenbart lige nødvendigt for mig at sige. I dag der skal jeg afsløre flere af jeres hemmeligheder, fordi at jeg har åbenbart ikke malket den her serie nok, ifølge mine haters. Nej, det er fint nok. Jeg har læst ca. 10.000 hemmeligheder igennem, og jeg har stadig 30.000 to go. Jeg kommer til at være her længe. Fuck, det gør ondt. Der er altid noget galt med mig. Lad os hoppe ind i det, shall we? Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sidde på kameraet for at sige det. Vi lægger hårdt ud med den her. Hver nat drømmer jeg om sex, og min far siger, at jeg ser stillelyde i søvne. Og så spørger han mig også altid, hvad jeg drømte. Som forældre havde jeg været bekymret, hvis mit barn havde sex drømme hver nat. Jeg forstår ikke, hvad der får manden til at spørge dig, hvad du drømte. Jeg tror, det er ret tydeligt. Hvordan kan man overhovedet have en sexdrøm, hvis man egentlig aldrig har haft sex? Jeg forstår det ikke. Jeg har ingen idé om den her person har haft sex. Fuck, hvor weird. Kan man det? Man ved jo ikke, hvordan det føles. Så det er vel svært at have en drøm om, at man føler noget, man aldrig nogensinde har følt. Man kan vel altid gætte sig frem. I går så jeg min bror sidde på hans værelse og onanere til dine videoer. Kan I ikke sidde og onanere til Sines videoer i stedet for? Det vil jeg sætte pris på. Sine er super flot og burde også være meget onanerbar. Jeg tager det som et kompliment, måske. Okay, lad os gå videre her. Jeg tager et billede af min tissekone hver dag, og det har jeg gjort i et år for at se, om den vokser. Ja. Jeg skal simpelthen ikke kunne sige dig, om en tissekone vokser eller ej. Det er jeg faktisk meget i tvivl om. Jeg er ikke sikker, fordi jeg har aldrig selv gjort det. Hvis du har fundet svar, så vil jeg da super gerne vide det. Altså for videnskabelige årsager. Kan skeden vokse? Ej, kan skeden vokse sammen? Ej, skal vi lige se, hvad det er? Jeg har selv læst en temmelig lang artikel, hvor jeg finder ud af, om det var sandt. Det kan den ikke, så. Min hemmelighed er, at jeg har et crush på min eks. Det er ikke så godt, da min BFF også har det. Ja, det kan jeg godt se, det er problematisk. Men kan vi lige snakke om girl code? Tavligt. Hvilken ven napper os lige sin venindes ekskæreste? Jeg har følelse for en, og hans venner siger, at kun lækre piger må adde ham på Snap. Så jeg gjorde det, og han addede tilbage. Vil det betyde, at han synes, jeg er pæn? Ved du hvad, det synes jeg er et rigtig, rigtig relevant spørgsmål. Ja. Jeg ved ikke, hvad der fik hans venner til at sige sådan modigt af dig at være sådan. Og jeg adder ham lige for at se det, fordi prøv over, hvis han ikke havde addet dig tilbage, så er du bare sådan der. Hej, min hemmelighed er, at jeg elsker at se Kai og Andrea synes, Kai er lækker. Kai er en frø. Læger har i mange år forsøgt at finde ud af, hvad der sker for de mennesker, som blev tabt på hovedet, da de var små. Det her, det er et pragteksemplar af, hvad der sker. Jeg elsker, hvordan der er blevet stavet bænk. Bænk staves normalt sådan her. De har skrevet bænk. Jeg sad på en bænk, og der var en mand ved siden af bænken, og han lavede lort i en skraldespand. Han talte til mig, og folk troede, jeg var i familie med ham. Det minder om, da jeg sidst, da jeg sad og ventede på at skulle i biografen sammen med min far. Så sidder vi, og så lige pludselig, så er der bare en eller anden mand, der bare er helt vi sidder også på en bænk. Så er der en mand, han står lidt længere hen, og råber han bare lige pludselig, nej tak! Og jeg blev bare ved. Der var ikke nogen ved siden af ham. Så jeg var sådan helt, hvem er det, du snakker med? Jeg synes, du var en kælling første gang, jeg så en af dine videoer. Jeg var 15 dengang, nu er jeg 17, og synes, du er den sødeste. Det er på en måde sådan et kompliment, og så ikke helt alligevel. Tak. Flere af mine veninder ligger an på min lillebror, som er 3 år yngre end dem. De er 15. Det vil sige, at han er 12. En gang jeg var 15, der synes jeg, at en, der var 14,5, var et foster. Altså, jeg var helt sådan, hvis jeg bare er 3 dage ældre end dig, så er du bare for ung. Jeg får sådan helt gåsehud, fordi jeg synes, det er klamt. Jeg drømmer nogle gange om et eller andet, og næste dag sker det. Du er sindssyk. Jeg tror, alle mennesker gør det, faktisk. Eller er det bare mig? Eller også er vi sådan en lille kult, der bare alle sammen har den her specielle gave. Nej, jeg kender ikke det der med, at du ved, at så har I drømt et eller andet en gang eller sådan noget, og I husker det egentlig ikke rigtigt. Og så sådan på et eller andet tidspunkt, så når noget sker, så får I bare voldsomt meget déjà vu, og bare sådan, wow, jeg har oplevet det her før, og man har måske sådan drømt det for en måned siden, eller 3 år siden, eller sådan noget, ikke? Nej, okay, lad os gå videre. Ej, oh my god, jeg lige kom i tanke om, what the fuck, en random drøm. Jeg kom i tanke om en drøm, jeg har haft om en dreng, jeg rigtig, rigtig godt kunne lide dengang i folkeskolen, da jeg var sådan i de små klasser, ikke? Hvor jeg kan bare huske, at han bar mig ude i skolegården.
Hvorfor kom den op i mit hoved? Åbenbart, så ville jeg rigtig gerne bæres. Jeg tror også, det var det tætteste, man kom på, hvad man lavede med en kæreste dengang alligevel. Så måske rørte man lige ved hinanden i ny og næ. Skulderklap for at vise sin kærlighed. Jeg er forelsket i en lama. Okay. Jeg åbnede døren til en, der sad og sked. Hun stod op og tørrede sig mega vildt. Hvor mærkeligt at stå op og tørre sig. Jeg plejer bare at bare blive siddende. Selvfølgelig for at male et eller andet billede, som I ikke har lyst til at kende til. Frisk nok. Hvad sker der for mit hår? En af mine veninder gjorde mig biseksuel, men hun er ikke til piger, og jeg hjælper hende med at få en kæreste. Ingen ved, jeg er bi. Det er nu, jeg skal til at fortælle, at man ikke kan gøre nogen biseksuel. Det er helt enkelt bare ikke muligt. Det er ikke et valg. Det er nok bare noget, der har været i dig i lang tid. Så, yes. Jeg er forelsket i den her dreng, og prøver casual at være de steder, jeg ved, han kommer for at blive lagt mærke til. Skræmmer snart mig selv. Nej, det er da helt normalt. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke har gjort det sammen. Det er okay at være stalker, så længe man bare ved, at man har et problem. Ikke? Lå en gang og solede mig på min græsplæne, og så tissede min hund mig i hovedet. Ej, føj for helvede. Nogle gange så læser jeg ikke de her hemmeligheder, inden jeg læser dem op, så nogle gange bliver jeg sådan lidt overrasket. Ikke havde regnet med, det var det. Hvad er det for en hund, der er så fucked? Ej, okay. En af mine veninder kom en gang til at tisse i mine rulleskøjter. På det her venner, der er altså ikke noget, der hedder, at man kom til at tisse i nogens rulleskøjter. Det lyder ret meget som om, at det var med vilje. Så hvis hun siger til dig, at det var ikke med vilje, så skal du ikke være venner med en mere. Min crush inviterede mig over og sove hos ham, men jeg sagde nej, fordi jeg ikke havde barberet ben. Nu fortryder jeg. Det er okay, fordi... Det er faktisk en positiv ting, fordi det betyder, at din ubarberede ben var med til at gøre, at du var sådan kostbar. Hvis der er én ting, mænd de elsker, så er det udfordring. Det er derfor, der er ikke nogen, der gider have mig. Jeg er simpelthen for nem. Lad være med at bare give ind til de der dudes der. De skal ikke tro, at de bare kan få, hvad de vil, bare fordi de spørger. De må godt spørge to gange. Ha, er det mærkeligt at stalke min kæreste? Ja. Mig og min kusine har været bange for at bytte om på vores onklers navne. De er tvillinger. Ej, hvor nøjeren. Jeg har aldrig nogensinde mødt et par voksne tvillinger. Det er som om, at tvillinger kun er børn, og så snart de bliver voksne, så er de ikke tvillinger mere. Hvorfor har jeg aldrig set voksne tvillinger? Det kan være, at det ikke eksisterer. I al hemmelighed hader jeg faktisk at være jomfru, men jeg gider ikke at gøre noget ved det, når nogen ligger op til noget. Det giver faktisk utrolig meget mening. Det var rigtig nice, hvis man som pige ikke skulle tænke over det der med, at det går ondt første gang. Fuck, hvor snyd. Drengene bare synes, det er basic nice, og vi så ligger bare der i smerte, bare sådan, aah! Det var meget dramatisk. Det foregår slet ikke sådan. Afslør din egen hemmelighed. Hvilken type fyr er du til? Hvis jeg dog bare vidste det. Alle, der kender mig, de ved, at jeg ikke har nogen type. Jeg kan bare rigtig godt lide fyre, der er totalt mega kikset. Anna. Nu synes jeg, at vi har snakket dem nok om mig. Nu skal vi lige snakke om jer igen. For et år siden tissede jeg i mit marsvinsbur, fordi jeg ikke gad at gå ned til mit toilet. Det eneste, jeg kan tænke på, når jeg læser den her, det er, hold kæft, hvor dit marsvin har været forvirret over, der var sådan en helt ny, mærkelig lugt. Prøv at overveje, hvor stenhøjen sådan et marsvins liv er. Den går rundt på den samme kvadratmeter hele tiden, og så en gang imellem, så sådan spiser den lige lidt, eller knaver lidt i noget, og så mimrer den lidt med næsen og sådan noget. Kan det være, den lige siger en eller anden mærkelig lød? Ej, jeg tror ikke, det er sådan, en marsvin siger. Prøv at overveje dens forvirring, når der lige pludselig var en lugt af noget helt andet. Overvej lidt. Det vil være det samme som, at du er vant til at komme hjem, og lige pludselig en dag så lugter dit hjem bare helt vildt underligt. Jeg tænker så meget over de her ting. Jeg hader at læse bøger, men så skulle jeg låne en bog på skolebiblioteket, og den handlede om Satan, som er blevet forgiftet, så han skulle have en aftager, der hedder... Okay, hvad fuck er det her? Når jeg bliver sur, så går jeg ind på mit værelse og ruder det hele til. Og så når jeg er glad igen, så siger jeg, at min mor skal rydde det op, fordi det er hende, der har gjort det. Det er manipulation på et helt nyt niveau. Den ville aldrig være gået hjemme hos os. Jeg ville skulle stå med det hele selv alligevel. Jo, sikke en straf. Her den anden dag var jeg på arbejde, arbejder på en restaurant, og der var en af kunderne, der blev ved med at følge efter mig. I går var det tredje gang, han kom. Jeg er ikke den eneste, der har lagt mærke til det, og det skal lige siges, at jeg er 14 år, og han ligner en, der er omkring 50. Hjælp. Jeg har ikke den fjerneste anelse om, hvordan jeg skal hjælpe dig med det. Jeg håber, at I alle sammen er klar over, jeg kan ikke se, hvem det er, der sender det her. Men ja, okay. Skur ham. Ej. Bare lige så jeg ikke bliver anmeldt eller et eller andet, eller en eller anden, der siger opfordrer til et eller andet. Det gør jeg altså ikke. Det var bare en joke. Det var bare en lidt syg hoveddel, men altså... Jeg har ikke socialiseret med rigtige mennesker i rigtig lang tid, så... Bare lige please over med mig. I know! Nu kender jeg dig kun ud fra din video, men jeg er alligevel ret sikker på, at jeg er helt vildt forelsket i dig. Der er nogen, der kan lide mig. Okay. Det er super anonymt stadig, så det er nok egentlig også meget fint. Jeg kan tydeligvis ikke komme ud og socialisere med folk, så du har nok ikke særlig meget lyst til at være kæresten med mig alligevel. En gang var jeg hjemme hos en veninde, stjal jeg alle hendes kondomer. Det viste sig, at de var brugt. Karma is a bitch.
Det her, my friends, er et uåbnet kondom. Det, der sker, når man åbner det her kondom, det er, at pakken kan ikke genbruges. Hvis jeg åbnede det her kondom, ville det derfor ikke være muligt at komme den tilbage i pakken og lægge den i skuffen ned igen. Den her lille glatte ballon, den er foldet sammen. Så godt, at jeg ikke engang selv forstår, hvordan teknologien har gjort det. Bare lige så du ved det. Så hvis I nogensinde ser sådan en her, så kan I trygt bruge det. Hej, Max. Ej, no, du er helt våd. Så bliver du tør, hva'? For det seneste, jeg er gået på toilet med et bad. Hvis der nu kommer et indbrudstyv. Man kan aldrig være for forberedt. Jeg tissede en gang i skolen, imens jeg sad på min plads. Men jeg reddede den og sagde, at det var min sidemakker, der tissede på mig. Godt reddet. Jeg bliver fysisk akavet, hvis jeg ser en lækker dreng. Hvordan bliver man psykisk akavet? Ja, der er noget, der hedder fysisk akavet. Så sent som i dag, så jeg en fyr nede på posthuset. Han var ikke engang lækker, han var bare en fyr. Og lige pludselig, så kunne jeg ikke snakke. Jeg var meget nødt til punkt i min single karriere, hvor at jeg ikke giver en fuck, hvor de er lækre. De skal bare være fyre. Åbenbart. Da jeg var lille, plejede jeg at klippe en tot af mine veninders hår af, imens de sov. De troede, at det var deres brødre slash søstre. Hvad i al verden sker der for det? Hvad i al verden sker der for den måde, jeg snakker på? Det minder mig også om noget, jeg engang gjorde selv. Dengang jeg gik i børnehave, der gik jeg i børnehave med en eller anden. Hun hed Sandra. Ja, jeg kan huske, at jeg synes, at hendes ord var så flot. Og så, da vi var inde i sådan et tegnerum, så kan jeg huske, at jeg prøvede at klippe en tot af hendes hår af. Jeg ved ikke, om hun gav samtykke, eller om jeg bare sådan helt ungraciously voldtog hendes hår. Da pædagogerne så gik og fejrede, så kan jeg huske, at de var sådan, hvorfor ligger Sandras hår her? Jeg svarede bare sådan, det ved jeg ikke. Min hemmelighed er, at mig og fem andre engang legede S, P eller K på en lejretur med klassen, og jeg valgte K. Modigt. Og så skulle jeg lige ud og have sex med et træ, mens min crush så på. Hvad fuck? Og som om det ikke kunne blive værre, kom min klasselærer lige forbi og så, hvad vi lavede. P.S. Jeg skiftede også skole efter det. Man vil aldrig vende tilbage på den der. Man vil til evig tid være hende, der voldede med træet. Kan du ikke vise, hvordan det ser ud, når du læser en hemmelighed op? Jo, det kan jeg heller godt. For jeg er det en bunke linjer, men for mig er det noget af det mest dyrbare, jeg har. Det er en smule sløret, fordi jeg ikke overgår at fokusere. Det ser sådan her ud. En masse linjer. Super spændende. Jeg kan faktisk godt lide, hvordan kameraet sidder lige nu. Vi fortsætter. Jeg sendte på et tidspunkt nudes til min bror ved et uheld. Vi taler ikke så meget sammen mere. Det skal lige siges, at jeg kun er 12, og jeg er 14. Jeg fortryder alt. Jeg tror, hvis det var, jeg kom til at gøre det til min bror, så havde jeg meldt mig ud af familien. Jeg elsker at ydmyge en, der hedder Anirban. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men jeg synes, det er fucking sjovt. Det er fandme sådan for ham, der er Anirban der. Anirban. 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 Jeg ved det virkelig ikke. Jeg er 14 år og kom ind på en 18-årig klub, fordi jeg lignede en 18-årig. Ingen ved det, kun min BFF, som jeg endte med at få sex med. PS var pisse stiv. 14-årig, der tror, de ligner nogen på 18. Bare det, jeg ser første gear, så sidder jeg og tænker, wow, du er lille. Jeg synes, du er kedelig. Det er okay, mit indhold er ikke for alle. Da jeg var lille, drak jeg øl. En gang var jeg så fuld, at jeg slog min søster med et rundboldbat. Jeg kender det godt, når jeg selv bliver stiv, så får jeg bare lyst til at det er meget normalt. Jeg håber, du kunne lide videoen, og hvis du kunne, så husk at give den et like. Det vil gøre mig sindssygt, sindssygt glad. Hvis det er sådan, at du har vendt tilbage et par gange og synes, min video er god, og du ikke har trykket abonner endnu, så vil det også gøre mig mega glad. I see you. Jeg har opdateret den skærm, jeg har til slut, hvor der er musik og sådan noget. Hvis du godt kan se den, så bare lige blive hængende et par sekunder efter, så kan du se den. Det er virkelig flot. Jeg er virkelig glad for den. Jeg har også opdateret både mit profilbillede og mit banner. Jeg ved, der er så mange, der har været sådan, ej, du er nødt til at ændre det nu, hvor du er blevet lyshåret. Så det er klart, det har jeg gjort. Det var alt, jeg havde for i dag. Jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej hej! Thank you.